super fin. Ui, hvor var det god. Ja da, rigtig fin. Ui, hvor var det god. Super pige. Så dygtig. Det var sejt. Dygtig. Sej pige. Hvor er du god. Super pin. Yeah. Okay. Super pin. Hvor er det god. Rigtig vippa. Vippa. Rigtig pin. Super rigtig. Det var godt. Okay. Super pin. Vippa. Rigtig. Super. Okay. Super pin. Hvor var det dygtig? Vippa! Dygtig! Dygtig! Okay! Super! Ja! Vippa! Dygtig! Super! Okay! Åh, for helvede! Dygtig pin!